Guys, i dag kommer til at være en lille smule anderledes, fordi min søster er med, og hun er ikke god til engelsk, så vi kommer til at snakke dansk. Vi spiller 2-player op i, hvor man skal kaste med hinanden. Ind med dig. Kom ind. Hvad? Du skal have mig med. Du skal have mig med. Tag mig med. Du skal bære mig jo. Tak. Bare tag mig med nu. Tag mig med, tag mig med, tag mig med. Så kast med mig. Jeg ved ikke, hvad der er gøre. Det. Eller bare tryk der. Skærm. Mange tak. Jeg vil gerne kaste med dig næste gang. Lad være med at samle nogen af os op, fordi vi ved ikke, hvad vi skal nu. Det er mig, der skal samle dig op. Vent, jeg glemte det lige. Jump. Jeg skal bruge det som zipline. Hallo. Hvad? Det forstår jeg. Det er mig, der skal være dig. Nej, det er det faktisk ikke. Hvor sjovt. Ej, hallo, okay. Jeg venter. Ja, det er mig, der skal være dig, Ida. Jeg ved det. Kom lige tilbage. Jeg er ked af det. Jeg bliver nødt til at smide med dig. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg kom til at samle op. Helt ærligt, Ida. Hvor er du nu? Jeg er blå. For bilen igen. Kast med mig. Okay. Jeg fandt ud af, at man skal stå helt ved kanten. Kom lige tilbage. Hallo. Hallo, hvad sker der for det? Min fod. F. Hvad er det, der sker? Hvorfor er det mig, der skal jeg gøre noget her? Skal jeg selv gøre noget? Hvad? Skal jeg... Hvad bare smide mig igen? Bare. Ja. Jeg vil gerne smides. Ja, jeg skulle selv bevæge mig. Nå. Hey, tak. Tag mig Det kan godt være, at jeg kommer til at kaste med dig ved uheld eller sådan noget. Zipline. Og nu skal du så også sådan bevæge dig for at komme derhen. Nej, jeg var nej, sådan der. Jeg hader det her. Vi er her igen. Ned zipline. Og nu, jeg tror, du skal hoppe for at komme forbi den her. Men jeg tror også, det hjalp sidste gang. Okay, hallo, hvad sker der for det her? Skiftet farve. Ej, var det en trappe? Piu! Den piu! Du skal teleportere mig nu. Det er så lang tid. Pick up. Pick up the phone. Pick up the phone. Pick up. Pick up. Nu skal du bruge mig som zipline. Sejt. Og så skal du så smide mig. Helst et sted, hvor der ikke er et hul. Hallo. Bevægede du dig ikke? Jo, det gjorde jeg faktisk, men den lader mig ikke. Jeg tror man skal lade være med at bevæge sig.
Men vi prøver igen, indtil vi kommer forbi den level. Okay, så gå dog lige! Hvad har du gang i? Ikke noget. Kasten. Okay, ja. Ja. Så nu, hop, tryk. Ja! Ja, du skal tage mig op, jo. No. Zipline! Hey! Og nu skal du gå rundt om hjørnet. Ja! Jeg sagde det egentlig til dig. Yay, vi kom forbi! Ind i den! Wow, Mathilde. Ja. Kom. Er det overhovedet dig? Ja, jeg skal igennem der. Samle mig lige op. Nej, ja, det er kun mig, der skal gå igennem. Nej. Nå, men du skal smide mig over på den anden side. Måske. Ja. Smid mig. Smid med mig. Hop, tryk. Det gjorde jeg også. Så bare tryk. Jeg ved det. Det gør jeg også. Det virker. Ja, så skal jeg jo igennem her. Hvordan? Jeg ved det, jeg kigger på det. Yay. Du skal teleportere mig. Ja, der! Teleportere mig dog! Det var dumt. Samle mig op. Ja. Samle mig op. Jeg har det så videoen i gang. Ja. Hahaha. Hahaha. Yeah, jeg nåede det! Lille grøn, lille grøn, lille grøn, lille grøn, lille grøn, lille grøn, lille grøn. Og nu falder jeg ikke. Du trykker bare med det samme. Mathilde, tryk nu! Nej. Samle mig op. Mathilde, samle mig op. Jeg kan ikke komme over. Samle mig op. Ja, vi falder ned. Nej! Jeg hader det, Nej. Det er bare søskende tid. Forresten, hun er min lille søster. Jeg har ikke engang sagt det nu, my god. Eller har jeg? Det har du ikke sagt. Nej, det har jeg ikke sagt. Lille. Jeg faldt ned. Hvad fint er der galt med dig? Jeg kom til at hoppe udenover. Eller gå ud af siden af. Hvad? Nej, bare smid med mig over. Ja, jeg vil gerne videre. Tak. Det gik lige ind i mit øre der. Undskyld. Og nu teleporterer du mig. Og så samler du mig op. Samle mig op. Jeg skulle samle dig op. Samle mig op. Au. Jeg kan ikke mærke mine ben. Jeg sidder på gulvet. Smid mig ind i kassen, Mathilde. Smid mig ind i kassen. Okay. Ellers ryger jeg jo ud af landet. Og det er det en af, vi skal skynde os. Gå hen på den anden. Løb. Vi gjorde det. No. Rush. Ja, her. Okay. Det er meget forvirrende. Mathilde. Hvad?
Hallo! Jeg kan ikke mærke mine ben. Jeg kan ikke mærke min krop mere. Jeg falder for meget. Det går i absolut intet sådan. Ja, hvorfor skal jeg? Fordi du skal. Og nu trykker du på knappen. Undskyld, ja. Kom, skynd dig, skynd dig, skynd dig, skynd dig, skynd dig, skynd dig, skynd dig. Jeg gjorde det. Og nu går du over på den der. Jeg skal læse jo. Oh my god, jeg rørte ikke engang knappen. Skynd dig tilbage igen. Vi har 16 sekunder. Og du behøver egentlig ikke skynde dig, men du skal bare... Tak, Jeppe. Præcis. Det fortsætter med den her. Oh my god, jeg elsker det. Vi kommer måske ikke helt... Vi skal i 4 nu. Ja, men mit mål i dag er, at vi skal sådan nå til 5'eren. Lad mig lige skubbe dig. Smide med dig. Du skal smide mig over på en skive. Jo. Ja. Bare bliv der. Velkommen til verden. Det var faktisk ikke sjovt. Wow, jeg var lige ved at gå ind i en læser. Godt, Jeppe. Der var en hel. Så Ja, du skal samle mig op og smide mig hen på den røde ting. Jeg troede, det var omvendt igen. Og så du skal ramme målet. Til Oh my lord! Nej! Jeg smider dig. Ja, jeg kan bare blive stående her nu. Yep. Hækner! Hey! Okay, ja. Så jeg troede lige, vi kunne. For meget. I skød mig ind i muren. Nej. Jo, ja, fordi det er det, men du kun kan. Tak. Og nu rammer du målet. Hvad er der galt med det her spil egentlig? Ja, jeg kan ikke det her, men jeg er ikke det her. Ramte jeg overhovedet? Det gjorde jeg. Okay. Ja. Det var tæt på. Jeg teleporterer mig nu. Ja. Rammer jeg? Ja, det gør jeg. Du ramte ikke engang. Nej, ikke rigtig, men... jeg hader det her spil! Ja, du ramte ikke. Jeg ved det. Hvis vi ikke gør det den her gang, så slutter videoen. Er vi klar? Næste gang. Ey. Jeg teleporterer. Jamen, jeg skal først på den anden side af laseren. Ej, okay, jeg kan se. Og denne gang smider vi ikke med hinanden. Ja, jeg vil gerne samle det op, please. Nej. Vi skal ikke smide med hinanden.